Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace and blessings be upon you all. Denne din er designet til at gøre succesfuld, men hvad er succes? Psykologer siger, at den mest produktive følelse er følelsen af taknemmelighed. Hvis du i dit hjerte føler taknemmelighed, så vil du faktisk være meget mere produktiv. Du vil være, som man kalder det, top of your game, og du vil være ved dit bedste, hvis det giver mening. Og succesfulde mennesker, som i folk med lederstillinger, jeg ved, chefer, entreprenører osv., det vil sige succesfulde mennesker per menneskets definition, de er mennesker, som efter at de har gået i seng, og at de vågner, I ved, det der system med, at man lige åbner øjnene en gang, og lige inden man rejser sig, så har man øjnene lukket i de første par minutter. De her mennesker, de husker lige alle de velsignelser, de har i deres liv, og de takker Gud, min øjne virker, min krop virker, alhamdulillah, jeg er i live, jeg har en seng, jeg har en dyne, jeg har et tag over hovedet, forstår I? Og som du langsomt går igennem de her ting i dit hoved, så sætter du en tone for resten af din dag, og det er en tone af taknemmelighed, som så bygger den her succes. Det her er det første noget, de lige har opdaget for nyligt, at man skal være taknemmelig. Lad os nu kigge på vores din, Muhammeds din, sallallahu alaihi wa sallam. Da profeten var i live, var det i ørkenen, og ørkenen er meget varm. Der er meget lidt vand, og med begrænset vand, så er der lige så lidt mad. Og når der ikke er noget mad, så er du sulten, og du er begrænset i din rigdom. Da folk fra Mekka immigrerede til Medina, var der heller ikke meget tilflugt. Ashab al-Sufa plejede at sove udenfor, men alligevel så lærte profeten sallallahu alaihi wa sallam disse mennesker med så begrænsede fysiske rigdom, at før du vågner, eller imens du vågner, så siger du Alhamdulillahilladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Tak, ja Rab, for at have givet mig liv, efter at du har taget det fra mig i nat, og til dig var min tilbagevenden. Vi siger det her på arabisk, men vi forstår ikke meningen bag det. Mange af os siger det sikkert ikke engang, men de her mennesker, de var arabere. De talte sproget, så for ham var det, tak, ja Rab, for at have givet mig liv igen. Ikke kun rigdom, men liv igen. Kan I forestille jer, hvad det gjorde ved hans psyke? Han gik på badeværelset og blev færdig. Hvad sagde han? Alhamdulillah, tak, ja Rab, for at have fjernet snavset fra mig. Han spiste alhamdulillah, han drak alhamdulillah, hele hans liv var baseret på taknemmelighed. Ser I nu, når jeg fortæller jer, at denne din er designet til at gøre succesfulde. Og hvis vi studerer de succesfuldes liv, som i succesfulde per menneskets definition, så vil man finde en rød tråd, som går igennem dem alle sammen. Og det er, at de næsten alle sammen plejede at vågne tidligt om morgenen. For eksempel imellem 4 og 6, selvom deres arbejde først starter klokken 9. De vågner tidligt, ikke for at svare på e-mails, men som nogle af dem siger, for at meditere. Andre af dem siger, at de læser det, de kalder for motiverende tekster, så de kan blive inspireret til resten af dagen, så de kan få et boost. Og hvad gør vi som muslimer? Hvad fortæller vores din, at vi skal gøre, efter at vi har sagt alhamdulillah og er stået op? Efter at vi har lavet vores wudu, og vi er i gang med at lave vores salat, hvad gør vi? Vi reciterer fra den mest motiverende tekst, mennesket nogensinde har kendt. Allahs egne ord. Quran. Quran. Subhanallah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhab an-nar. Må Allah gøre os blandt de succesfulde i den her verden og i den næste. Amin. Sørg for at tagge folk i kommentarfeltet og del denne video, så vi kan få budskabet ud, inshallah. Pas rigtig godt på jer selv. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace and blessings be upon you all.